starten er gået til Dansk Revision Skive AS, som præsenterer Harlunds miniløb 2018, og det er altså et helt særligt vedløb, for de starter over et hav af forskellige distancer, så lige herude foran dommertårnen, der har vi sendt nummer 11, Ramit, af sted, men den skal tilbagelægge 2.000 meter, så kommer der en hest her, der skal tilbagelægge 2.140 meter, det er nummer 13, Kålmandsprinsen, men rent faktisk lidt pudsigt, så er hesten, der fører løbet, den kommer af sted her, nummer 1, Dixeline for Emma Clifford, der her tager fat på den sidste omgang af de 1140 meter, som skal tilbagelægge. Så lidt længere nede, der følger så på løbets anden plads, nummer 3, Joy for Mathilde Dalgaard, som skygges af nummer 4, Sigge for Elisabeth Jørgensen. Efter denne, efter en rolig start, hvor den lige skulle trage sig lidt ind, så er det nummer 2, Mina for Caroline Clifford, som den næste. Og så kigger vi lidt længere ned i rækkerne, og så konstaterer vi, at vi har nummer 5, Jensen for Jonathan Winter Vel, som den næste. Og så har vi altså ellers nogle af de her heste, der skal tilbagelægge en hel del længder flere. Der er jo altså også lidt forskel på hestenes størrelser, som kommer frem her. Men vi kan konstatere, at den fortsat holder en betryggende føring. Det bliver måske for betryggende for nummer 1, Dixeline, for den tjuskede lige lidt med 30 der på bagsiden sidste gang. Frem forbi dommertårnet ude på sin sidste omgang her, der har vi nummer 7, Lue for Nicoline Drevsten. Også godt skub i nummer 6, Vilhug John for Mathilde Due Jensen. Og bag denne følger nummer 8, UR Kåre for Mille Marie Nerup Jensen, og så skal jeg da love for, at der er gang i travet hos nummer 9, Oberon for William Clifford, der her kommer spurtende ud på den sidste omgang, og det ser ud til at foregå i en meget, meget fornuftigt tempo. Apropos fornuftigt tempo, det er der altså flere af de øvrige, der har for ned bagved, og trods de her mange tillægsmeter, så ser vi nu nummer 11, Ramit, det var altså 11 Ramit, der allerede nu har tilbagelagt en omgang og går ud på sin sidste omgang og gør det sammen med nummer 12 Ernst Romeo og nummer 10 Rain 2. Og så er de ellers skot og vel rundt hele vejen. Nej, vi skal lige have en enkelt mere, før vi kan konstatere, at vi har dem med hele vejen rundt. Og vi kan også konstatere, at det fortsat er Dixeline, der er førende. Men herude på den sidste omgang, der ser vi så også nummer 13, Kålmandsprinsen. Det er jo altså den her Kålmandsprinsen, som skal tilbagelægge hele 2.140 meter. Klart mest distance af deltagerne, men den ser nu også ud til at kunne mestre det nummer 13, Kålmandsprinsen for Adam Køhler. Derfremme, og nu er det, vi skal til at spotte dem, der ser vi nummer 1, Dixeline for Emma Clifford, fortsat førende, og så er det ellers, at vi på anden pladsen har nummer 3, Joy, fulgt af nummer 4, Sigge, det er situationen her ind mod opløbet, og så er der ellers et godt skub i den nede på fjerdepladsen, hvor det er nummer 5, Jensen, som er velgående, men altså fortsat nummer 1, Dixeline, før Joy, Sigge, Jensen, den næste, det er situationen, og altså snart situationens alvor her, hvor de begynder at nærme sig opløbsstrækningen til Dansk Revision Skive AS, præsenterer har Lunds Mindeløb 2018. Den har ført fra start nummer 1, Dixeline, og gør det fortsat for Emma Clifford, men kan den stå imod, når forfølgerne nu, de for alvor begynder at sætte sig ind med deres afgørende stød, og de kommer hastigt ud i sporene og helt nede fra køen. 1, Dixeline er der, fortsat 4, Sigge er velgående og går frem og tester den førende nummer 1, Dixeline, der er bare under 1.500 meter til mål. Det er nummer 1, Dixeline, det er nummer 4, Sigge til Løves andenplads, og nede på tredjepladsen kommer der også en hastigt angribende nummer 5, Jensen, og endnu længere bagfra også et fænomenalt fremstød. Dixeline under pres af nummer 4, Sigge derfrem, men i sporene kommer nu nummer 11, Rami. Det var jo hesten, der startede umiddelbart ude for dommertårnet, og min sand, når den ikke når frem, sejrer Dansk Revision AS, præsenterer Harlunds miniløb til nummer 11, Rami, og så bliver der kamp om de næste pladser. 12, Ernst Romeo slutter godt. Vi havde 4, Sigge, vi havde 1, Dixeline, det er efter nummer 5, Jensen. Nu får vi nummer 7, Lue, selvfølgelig ellers nummer 8, UR Kåre. Så var det nummer 3, Joy, der kom med susende, også susende gjorde nummer 9, Oberon, sammen med nummer 10, Rain 2. Der fik vi nummer 6, Velhug John, og så mangler vi blot et par stykker, og det er en tapper nummer 2, Mina, som her kommer stormende de sidste 50 meter frem mod målet. Nummer 2, Mina og Caroline Clifford. Sikke en nydelig stil, den passerer målpassagen med her. Nummer 2, Mina ind, og så som den sidste hest over målet her, ja, der får vi altså også hesten, der skulle trage de mægtige 2.140 meter. Det blev en svær opgave, men det blev mestret flot, ind som den sidste 13 Kålmandsprinsen og Adam Køhler. 1.55,5, og du står og jubler. Er det ny rekord for hesten? Ah, det ved jeg nu ikke. Men du er stolt af ham? Ja, det er jeg. Det er ikke min pony. Nej, fortæl lidt om, hvordan kom den her køretur i stand? Jamen, jeg blev spurgt, om jeg har lyst til at køre Ramid, og jeg sagde.
Der var jo et stort tillæg på forhånd, og nede i sidste sving, der havde du rigtig langt frem. Turde du stadig at tro på sejr der? Der troede jeg ikke rigtig på det, men da jeg kom ind på de sidste meter, der håbede jeg på det. Og hvad er oplevelsen af den her hest? Det er en fantastisk hest, der kører. Den minder lidt om min egen Teresmorian. I kommer fra Jylland af, og er I vant til at rejse så langt for at deltage i løb? Det bliver vi nødt til. I går der var du på Charlottenlund og køre, og der gik det også rigtig godt. Hvor mange løb var det, du vandt? To løb, der du var med den røde. Det er en rigtig god sæson, og sidste år var du årets ponykusk. Hvad er din drømme for det her med ponytraver, og senere hen måske en professionel karriere eller en karriere inden for de store heste? Det var så monterrytter, men jeg regner med at blive travtræner. Du regner med at blive travtræner, og hvad er din, er der nogen, du har en aftale med at skulle arbejde hos? Ikke nu. Stort tillykke med sejren. Jo, tak.